er Emma Toft og Louise Dalsgaard en af de farligste jihadister, som er tilbageholdt i Spanien. Sådan betegnede det spanske indenrigsministerium den nu 28-årige danske syrienkriger Ahmed Samsam, da de anholdt ham for et år siden i den sydspanske by Estepona. Efter et år i flere spanske fængsler skal Ahmed Samsam nu for retten i Spanien. Den spanske anklagemyndighed kræver ham idømt 7 års fængsel for en række terrorrelaterede lovovertrædelser. Myndighederne vil have den 28-årige mand dømt for at have kæmpet for terrororganisationen Islamisk Stat, IS, fra 2012 til 2015. Desuden mener de, at Ahmed Samsam forsøgte at skaffe våben i Spanien, som skulle bruges til terroraktiviteter, og at han frem til sin anholdelse har været i kontakt med flere IS-medlemmer i Syrien. Læs også: Dansk kriger i Syrien, jeg er her til sejren lad døden. I anklageskriftet kan man også læse, at Ahmed Samsam ifølge de spanske myndigheder aktivt har arbejdet for at finansiere terrorisme ved at sende penge til andre syrienkrigere. Ingen problemer i Danmark, anklagerne undrer Ahmed Samsam, fortæller han i et interview med DR Nyheder fra fængslet i Spanien. Det foruroliger mig allermest, at jeg får at vide, at bare fordi jeg har været i Syrien, kan jeg få en lang fængselsdom her i Spanien, siger han. Hver uge kan han tale i telefon 40 minutter fra fængslet, men kun 5 minutter ad gangen. Derfor har det været muligt for DR at være i kontakt med ham. Jeg har jo ikke nogen problemer i mit hjemland, Danmark, fordi jeg har været i Syrien, siger han. Ahmed Samsam fortæller åbent, at han har rejst til Syrien flere gange, og at han har været til bekymringssamtaler hos politiets efterretningstjeneste, PET, på grund af rejserne. Læs også: Store A sigtes ikke for krigsdeltagelse. Danske myndigheder efterforskede i 2014 en sag mod Ahmed Samsam, fordi han var meldt til politiet for at støtte oprørsgrupper med terrorrelationer i Syrien, men sagen blev aldrig til noget. Og netop de danske myndigheders kendskab til ham, vil Ahmed Samsams advokat gerne inddrage i den spanske sag i et forsøg på at få Ahmed Samsam frikendt for terroranklagerne. Men det har han ikke fået lov til af dommerne, der ifølge en retsbog mener, at de informationer er ubrugelige eller unødvendige, har fortalt DR om sin kamp. Fra 2012 til 2015 rejste Ahmed Samsam flere gange til i Syrien for at kæmpe. Her mødte DR's mellemøstkorrespondent på Damsker Art den nu terrortiltalte mand. Han fortalte, at han deltog i oprøret mod den syriske præsident, Bashar al-Assad. Han var jihadist, men mindre ekstrem end Islamisk Stat, sagde han. Den 28-årige mand afviser at være terrorist. Jeg har ikke haft nogen som helst intentioner om at begå noget som helst terror eller andet i Spanien, siger han. På Damsker Art mødte Ahmed Samsam i Syrien i 2012. Ahmed Samsam er vokset op i Voldsmose i Odense og Bellahøj i København i en syrisk familie med 7 børn. Fra tidlig alder blev han blandet ind i kriminalitet og bandemiljøet omkring Odense. Han er dømt flere gange i Danmark for blandt andet røveri, vold, besiddelse af våben og narko samt overtrædelse af færdselsloven. Det er ikke fjernt for mig at sidde i fængsel, men at sidde for noget, jeg ikke har gjort, det er for meget, siger Ahmed Samsam. I 2015 blev Ahmed Samsams lillebror stukket ned og dræbt på Nørrebro i København. Ingen er nogensinde blevet dømt for drabet, som var banderelateret. Lillebroren havde også tidligere kæmpet i Syrien. Ville væk fra bander, da Ahmed Samsam for et år siden rejste til Spanien, hvor hans storebror også opholdt sig,
skete det ifølge ham selv for at komme væk fra bandemiljøet, inden han skulle afsone endnu en dom. Det var en periode, der var helt fyget op for mig. Jeg havde nogle problemer med forskellige mennesker i bandemiljøet, og derfor ville jeg til Spanien. Det var også for at holde pause, inden jeg skulle afsone 5 måneders fængsel for nogle gamle sager, siger Ahmed Samsam. På dette tidspunkt var han bestyrer for en iskiosk på Frederiksberg, som blev beskudt den 24. maj 2017 kort før Ahmed Samsams afrejse til Spanien. En ung ekspedient i butikken blev ramt. Omkring samme tid blev Ahmed Samsam ifølge DR Nyheders oplysninger stukket ned af flere medlemmer af banden Loyal 2 Familia. Og det er derfor, at spansk politi på hans telefon har fundet videoer fra YouTube, der viser, hvordan man håndterer en maskinpistol, lyder det fra Ahmed Samsam, der indrømmer, at han har tænkt på at købe våben. Jeg måtte beskytte mig selv og min familie, men det har ikke noget at gøre med Spanien eller deres nationale sikkerhed, fortæller han. Den nu terrortiltalte Ahmed Samsam havde rollen som bestyrer i fontænen på Frederiksberg. Foto, Cecilie Nordlyk. Copyright DR Nyheder. Anholdt i Spanien for et år siden. Ahmed Samsam blev anholdt i Spanien 30. juni 2017. Inden anholdelsen blev han ifølge eget udsagn stoppet af de spanske narkopoliti, fordi han havde købt hash. Her tog spansk politi hans navn, og efter nogle dage blev hans lejlighed på hotellet stormet, fortæller syrienkrigeren. Spansk politi spurgte ham, hvorfor de havde fundet et billede, hvor han stod med hånden foran et af de flag, terrororganisationen Islamisk Stat bruger. Jeg siger til dem, at det er profetens flag, og at det var i 2012, inden der var noget, der hed Islamisk Stat i Syrien, siger Ahmed Samsam fra fængslet. Oprøret i Syrien startede i 2011 og har siden udviklet sig til en borgerkrig. I 2013 og 2014 begyndte terrororganisationen Islamisk Stat at indtage store områder. Over 11 millioner syrere er nu drevet på flugt, og over 470.000 er blevet dræbt. Danske syrienkrigere over de sidste 6 år er mindst 150 personer rejst fra Danmark til Syrien eller Irak, hvor de har taget ophold hos militante islamistiske grupper. Strømmen af udrejste er aftaget de seneste år. Hovedparten af de udrejsende er yngre mænd, men flere kvinder er rejst ud de senere år. Omkring 50 udrejste er tilbage i Danmark. 30 er stadig i konfliktzonen. Omkring 40 formodes dræbt. De øvrige befinder sig i forskellige lande. Kilde, PET kender sagen. Hverken dansk politi eller PET vil kommentere sagen i detaljer. PET kan bekræfte, at PET var i dialog med de spanske myndigheder i forbindelse med anholdelsen af en dansk statsborger i 2017. Da der er tale om en konkret sag, kan PET ikke kommentere sagen yderligere, lyder det i en mail til DR Nyheder. Der er afsat 3 dage til retssagen mod Ahmed Samsam. DR Nyheder nævner normalt ikke navne på tiltalte i retssager, men da Ahmed Samsam selv har ønsket at give interview om sagen, nævner vi navnet i denne artikel.